Hej. Hvad er det? Hvad laver du? Renser hud. På dit arbejde? Ja. Okay, det giver god mening. Hvorfor gør du det? Fordi jeg afnede sig også lidt. Og så var jeg sådan der... Jeg synes, at min hud var sådan lidt uren. Og sådan, der var ja. Mange bumser og så videre, ikke? Mm. Og så gav jeg mig den der. Kan I? Nå, det prøver jeg også. Ja, så gav hun mig den, og så... Ja. Nu er jeg bare begyndt at bruge det fucking meget. Fedt. Fordi det duer. Ja. Jamen, det duer. Fedt. Nu er det rart. Mm. Ja, jeg vil bare lige se, hvordan du arbejder. Ja. Og så tænkte jeg på, om man kunne næse en sodavand. Fedt. Kan man godt. Jeg skal bare lige rense det her først, fordi det er sådan... Ja. Nej. Okay. Jeg har det ikke så rart med at være alene. Nej, jeg kan forstå. Hvad sker der også for mig? Jeg ved ikke. Jeg er ret forvirret omkring det. Det kan jeg godt forstå. Men jeg synes bare, det altså... Man kunne godt lige styre sig, hvis du skal lægge en bold is. Og så alt talt... Finde ud af, hvad du gør. Fordi jeg synes ikke, det er fair, hun bare kan komme ind. Og så handle dig sådan der, og så gå igen. Nej. Var det en sodavand, eller hvad? Var det, du ville? Ja, gerne. Meget gerne. Tak for det. Jeg synes bare, det der med mig er lidt svært. Ja, jeg kan godt forstå. Men helt seriøst, ikke? Hun skal ikke have lov at behandle sig sådan der. Så hvis du har brug for, at jeg snakker med hende eller noget, så skal jeg nok snakke med hende. Ja, tak. Det er da et meget hyggeligt sted, det her. Ja, det synes jeg også. Hmm? Jeg er glad for, at jeg har fået arbejde her. Og så er hende der Palma. Eller en, der hedder Palma. Hun oplærte mig. Hun er meget sød og sjov. Er hun lækker? Hun går på kugle, ligesom Agnes. Nej. Det er meget sjovt. Ja, fedt. Vi har også gået forbi her et par gange. Jeg synes, det ser ret hyggeligt ud om aftenen. Ja, det er det virkelig også. Mm. Der er en anden stemning, selvom det er sådan der... Ja. Egentlig er... Det der lys. Som... Ja, præcis. Mm. Må jeg spørge dig om noget? Ja, det må du godt, William. Kan du huske til min fødselsdag? Ja. Der skulle du have min gave, og jeg skulle ud og lukke porten. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle, men jeg skulle et eller andet ude samme sted. Mhm. Og der stoppede vi sådan lidt op, og så kiggede du på mig på en anden måde, end du plejer. Mhm. Det her... Har du tænkt meget på det der? Ja. Jeg har tænkt en hel del på det. Hvad skete der for mig? Skal jeg være helt ærlig? Ja. Okay. Jeg tror lidt, at jeg har lyst til at kysse dig. Mm. Hvordan husker du det? Jeg husker det, som om jeg også har lyst til at kysse dig. Griner.
Men altså, vi var jo unge og dumme, eller... Altså, det var lang tid siden. Altså, alligevel ikke. Men sådan... Dig og Agnes. Mig og Maja. Jeg tror, det er godt, vi ikke gjorde det, fordi det havde fandme ikke været særlig smart, men... Vel? Jeg hedder Maja, og jeg kunne godt tænke mig at fortælle om en oplevelse, jeg havde her forleden. Jeg var til en fest med nogle af mine veninder, og ja, jeg hyggede mig, og det gik egentlig okay. Indtil at jeg blev fundet på en villavej sovende på asfalten af min ven, som slet ikke havde noget med den vennegruppe at gøre. Der var nogen, der havde puttet noget i min drink. Der var heldigvis ikke sket mig noget. Men derfor synes jeg stadig, at man var i talesæt. Det problem, at piger ikke tør smage hinandens drinks. Eller fordi man er bange for, at der er puttet noget i. Og i værste tilfælde slet ikke tør tage ud til sidst. Og jeg har oplevet, at det kan være svært for folk at forstå, at selvom der ikke skete noget, så føles det stadig som et overgreb og en sindssyg, ubehagelig oplevelse. Så jeg synes, at hvis du har prøvet noget lignende, så skal du dele den her video på din story. Så? Hvad så ikke så meget? Flotte ære. Tak. Simone? Simone? Simone. Hvad fanden? Hej. Undskyld, kender vi hinanden? Okay, så den laver du simpelthen på os. Hva? Ej, jeg kan slet ikke huske, hvor der vi kender hinanden fra. Det er vildt move lige at trække der. Ja. Kan du ikke? Så må vi er Majas veninder. Mm. Se den der. Ja. Du ligner også en, der har travlt. Det har jeg også. Ah, okay. Okay. Mm. Tror du, at finde nye fyre, eller? Mm. Oh. Det rører mig bare slet ikke, det der. Vel. Jeg tror også, altså, vi er faktisk ikke som væk ude på røret. Jeg ved ikke, at jeg har ikke så meget lyst til, efter alt det, man har hørt. Nej, faktisk ikke. Det er sådan lidt bedre, ja. Hvad er det, man... Supersprøderen, er det ikke det, du bliver kaldt? Hvad sagde du? Supersprøderen. Prøv at du skal overhovedet ikke...
I skal ikke slutshame mig, vel? Nej. Jeg ved ikke, om I ved, at vi har lov til at gøre lige præcis, hvad vi har lyst til med vores kroppe. Ja. Mm. Det er bare meget sjovt, at du har været så fræk, når du har været utro over for William. Nu har du sagt det. Ja, det har en storebror. Ikke? Og mine venner og deres små søskende, det er bare ikke sådan, man er utro over for. Nej, men det var de jo så alligevel. Men så kan jeg jo godt tage ham. Var du sjov? Ej, det gør jeg. Simon, det gør jeg sgu da. Det er jul. Jeg tager William til jul. Det gør jeg. Simon, luk grøven. Ej, den skal være så meget åben nu. Mm. Fuck, hvor er du ulækker at høre på. Jeg har faktisk godt tænkt mig at prøve sådan 16 år i sådan lidt frisk kød. 17? Det gør det kun bedre. Ej, jeg snapper ham sgu lige. Fuck, er han så... Ser, hvad han laver. Simon, hvad er det? Fuck, er det problem? Lad være med det der. Så. Vi kan da også gøre det sammen. Ej, er du ikke sur at pakke det der lort? Ej, det er virkelig godt. Det er fucking uhovedet, er der så der? Lidt uheldig vinkel, hva'? Han foran os. Jeg får ikke lyst til at sige undskyld nu, kan jeg ret mærke. Det er bare, jeg kommer bare i tanke om sådan... Det er jo en, altså det er jo ikke... Det er jo ikke okay, jeg har jo bare ikke opført mig ordentligt over for dig. Nej. Jeg tænker på, da, altså, da vi mødtes, og sådan, det er bare fra starten her, der bare var så dårlig en stemning og energi imellem os. Og jeg tror egentlig, at det egentlig det bunder i noget usikkerhed på min side af. Jeg tror, det er fordi, at jeg bliver meget virkelig intimideret, og jeg ved med vildt nærmere og sådan noget der. Ja, du er bare virkelig også, altså du er fandme... Jamen, du er jo virkelig en smuk pige. Jamen, ja. Kan vi ikke prøve at lægge det bag os og du ved... Du er virkelig modig. Det var bare, altså, tak. Det er virkelig sejt. Tak, det synes jeg også. Det er også, ja. Du er også bare jul, ikke? Jo, det er nemlig jul. Det er jul. Ja. Ja. Christmas spirit. Præcis. Ja. Lille julefrøm, tænk så, og bare måske bare på en frisk, ja. Altså. Jeg sendte den heller ikke. Det var okay. Meget sjovt, at man var super spredt. Det var faktisk griner. Tak. Altså fordi corona, ikke? Så det er sådan... Det var sjovt. Ja. Ja. Det var ikke... Ej, det var ikke... Der var ikke corona. Eller det var også, men... Men hvad? Altså, det var mere sådan... Lidt mere... Ja, jo. Og spredt ben. Ja, spredt ben. Men det her, hvad har det med corona at gøre? Det er jo det. Ja, fuck. Ved du hvad? Glæder du dig jul? Ja, ja. God jul. Ja. Mm. Det var hyggeligt. Eller, ja. Kommer I egentlig ikke til Lucia-optoget? Det er da helt glemt. Nej. Nej. Nå? Det er ikke lige planen. Ej, det ville ellers være hyggeligt. Gør du? Mm. Eller gør... Ja, ja. Det er jo mig, der. Er du brødet nu? Ja, ja, det er hvert år. Så må du tage held og lykke med det, altså. Tak. Ja. Ja. Nej. Okay. Ja. Hils mig, ja. Ja, det gør vi. Glædelig jul. Ja. Hej, hej. Hej. Skæg. Shit. Ej, hvor sygt. Du vil ikke bo alene, vel? Nej. Nej. Derfor. Så har jeg taget en beslutning. En meget, meget stor og meget, meget hyggelig beslutning. Og det er, at du fra nu af for ubestemt tid flytter ind hos mig. Hvad? Ja. Vi skal hygge virkelig, virkelig meget. Hver dag, hele tiden. Julehygge. Fint. Må jeg gøre det for dine forældre? Eller for din mor? Selvfølgelig. Hun glæder sig faktisk virkelig meget til at hygge om dig. Så. Og jeg ved godt, at jeg ikke... jeg er ikke psykolog eller noget, men jeg kan gøre, hvad jeg nu engang kan som Agnes. Mm. Og der er forskellige ting. Jeg tænker, at vi skal have det her, og så skal vi sådan nogle eye masks. Ja. Det er sådan, så det er mod render under øjnene. Dem kan vi også bruge. Og så det eneste regel, jeg har, det er, at vi skal i seng klokken 8. Nej, 7:30, der skal vi ikke... Du skal ikke åbne dem. Hvad? Du skal ikke åbne dem nu. Hvorfor ikke? Så skal du have dem på. Så nu får du dem på, du. Der er ikke no way back. Du skal have dem på, ikke? Altså, hvad er det, det her er? Det har jeg sagt. Det er sådan noget mod. Hvor er den anden henne? Sidder den rigtigt? Hvor, har du taget to? Nå, den er her. Det er køligt. Ja, men du skal have dem på, ikke? Nej, det er dejligt. Så?
Den eneste regel er bare, Luna, at vi skal ligge i sengen halv 8, så vi kan se julekalender. Julekalender er der klokken 7? Nej, der er 2. Jamen, skal du... Nej, skal vi kun se en? Nej, vi skal se begge. Ja, okay, det er også underordnet. Nu skal jeg købe en til. Nu mener vi, vi skulle have dem på i aften. Ja, men det er da dejligt nok. Du skal have den slik. Okay. Du skal også lige spise det. Nej, det skal du ikke. Okay. Pointen er, at nu går vi op og pakker dine ting. Mm. Og så... Ja. Og så... så tager vi hjem til mig. Okay. Ligner en panda. Skal vi så sådan snakke lige en lang aften? Det tænker jeg. Jeg ved det. Ja, men jeg kan tænke, om jeg havde tænkt mig, at vi havde det her.